Hej alle sammen. Velkommen her til The Strand. En boghandler, der ligger her i New York City, ikke så langt fra Union Square. Et af mine personlige favoritsteder her i byen, det må jeg nok indrømme. Hver gang jeg er i The Big Apple, så lige hen forbi og se den her fuldstændig fantastiske boghandler med det her mix både af gamle og nye bøger. Jeg vil lige vise jer de tre bøger, som jeg lige selv har fundet den her omgang, og som jeg skal have med hjem og læse til de kommende uger i Danmark. Den første, det er en bog, som vi faktisk har haft omtalt en lille smule på kongressen, skrevet af Ben Rhodes, en af Obamas vigtigste rådgiver, den hedder The World As It Is. Philip Ulrik, vores udenrigsredaktør, har allerede skrevet lidt om den, og det er en, som jeg nu også skal til at læse. Glæder mig meget til, ikke mindst fordi, at jeg og blandt andet Philip og mange af de andre dygtige folk på kongressen er i gang med at skrive en ny bog om Obama, som kommer lige efter nytår. Og i den forbindelse kommer jeg nok også til at høre lidt mere om blandt andet Rhodes her. Den anden af de to, det er den her, den hedder Janesville. Den er ikke så meget en politisk bog, som den mere er en samfundsskildrende bog. Den er skrevet af en meget, meget, meget dygtig kvindelig journalist, der hedder Amy Goldstein. Og den handler om en lille by i Wisconsin, som hedder Janesville. Det er jo Paul Ryans hjemby. Men et helt år har den her meget, meget dygtige journalist altså været i byen for at tegne et portræt af de mennesker, der bor der. Ganske almindelig amerikansk middelklasseby. Den har fået utrolig meget ros, og det er en, som jeg glæder mig meget til at læse, fordi den skulle efter sigende være både velskrevet og meget, meget spændende læsning. Den sidste af de tre, det er den her, The Gatekeepers. Den udkom egentlig sidste år, men er nu udkommet en opdateret version, og den handler dybest set om rollen som stabschef for den amerikanske præsident. Den er skrevet af en meget, meget dygtig forfatter, som har fået det her superscoop, han har fået intet mindre end 8 præsidenters stabschefer til at fortælle om, hvordan jobbet som nærmeste medarbejder for den amerikanske præsident er. Og grunden til, at han nu er udkommet med en ny udgave her i år, det er fordi, at det nu er lykkedes ham også at få den nu tidligere stabschef for Donald Trump, nemlig ham, der hedder Ryan Priebus, til at fortælle om, hvordan det var at være stabschef i Trumps Hvide Hus. Det er en bog, som jeg glæder mig meget til at læse, ikke mindst fordi, at det er altså sjældent, at en forfatter har held med at samle så mange centrale kilder, som han har i det her tilfælde. Så den glæder jeg mig til at læse, og jeg glæder mig også til at fortælle jer om den, fordi at, det er i hvert fald en, jeg har store forventninger til. Så det var lige et par litterære tips her fra min absolute favoritboghandler her i New York City, og fortsat god sommer.